I denne video lærer du, hvordan du skal gå over en lige vej. Du skal altid se efter, om der er et sikkert sted at gå over vejen. Gerne i en helle eller et fodgængerfelt. Er der ikke det, skal du være ekstra opmærksom og se dig godt for, inden du kan gå over vejen. Gå altid over et sted, hvor du kan se trafikken fra begge sider. Når du stopper for at krydse vejen, er det vigtigt, at du stiller dig et sted, så du tydeligt kan se de biler, der kører på vejen. Kan du ikke det, så skal du finde et andet sted. Her kan du meget bedre se, så det er et fint sted at krydse vejen. Inden du går over vejen, skal du altid huske at se dig godt for til begge sider. Først til venstre, så til højre og igen til venstre. Kommer der ikke nogen cyklister eller biler, kan du gå over vejen. Tre ting, du skal huske på. Find et godt sted at krydse vejen. God udsigt til begge sider. Se til venstre, til højre og igen til venstre. Nu ved du, hvordan du går over en lige vej. Tak for i dag.